Jeg står her med Josefine Mølgaard fra Hjørring Private Realskole. Josefine, ja. I har lige vundet 2-0 her i kreds semifinalen. Yes. Hvilken fornemmelse står du med i kroppen? Jeg er rigtig glad, og jeg synes, vi spillede rigtig godt, og vores taktik den lykkes. Okay. Hvad var det så for en taktik, det lykkes? Altså, vi lagde et højt pres, og vi fik gjort banen bred, og fik lavet nogle gode afleveringer til angriberne, som ja. De fik nogle store chancer på. Ja, okay. Var det en nem kamp at vinde, synes du? Nej, jeg synes, at de var rigtig gode, dem vi spillede imod. Men jeg synes, vi spillede bedre, så... Optimismen fejler ingenting? Nej. Nej, okay. Det er jo dejligt. Så skal vi så se frem mod kredsfinalen, som er på mandag. Yes. Hjørring Private Realskoles drengehold har jo tidligere kommet rigtig langt i den her turnering. Ja. Hvordan med jer? Hvad tænker I nu? Altså, vi vil selvfølgelig gerne nå så langt vi kan, og vi bliver med at kæmpe og give os alt, hvad vi har. Og det ved jeg, at alle fra vores hold, de gør. Så... Det vil sige, at det er en optimistisk spiller, vi er stående her. Ja. Og I vil gerne nå længere og have lige så langt, som drengene ja. Gjorde i sin tid. Yes. Hvordan er det at spille ekstrablad i skolefodbold? Det er rigtig hyggeligt, og det er dejligt lige at få lidt fri fra nogle timer og få noget godt sammenhold. Okay. Mm. Det er godt. Ja, tak for det, og vi ser bare frem til på mandag, hvor I skal møde enten Havbakkeskolen fra Als eller Rosendalsskolen fra Hobro. Tak. Ja.